Og velkommen til denne her video. I dag vil jeg lave en ganske almindelig hverdagsvlog. Der kommer til at ske nogle lidt hyggelige ting hen over de næste par dage, som jeg har tænkt mig at filme. Det er blandt andet, at jeg i morgen har sidste dag i praktik. For de af jer, som ikke ved det, så har jeg det her semester været i to lange praktikforløb af 8 uger hver. Og så har jeg været i et enkelt lille praktikforløb ind i midten på 2 uger. Og ja, i morgen afslutter jeg simpelthen den sidste af praktikkerne, og så har jeg 2 uger til at lave en skriftlig eksamen. Og så har jeg sommerferie, og det glæder jeg mig mega meget til, og det er virkelig, virkelig tiltrængt. Jeg har været super presset det her semester, så jeg glæder mig mega meget til lige at få et lille break fra det hele, og så forhåbentlig vende tilbage med ny energi på skolebænken til efteråret. Så jeg har sidste dag i morgen, og her til aften har jeg tænkt mig at lave nogle cookies, som jeg vil tage med i morgen. Og lørdag tager jeg så til babysvømning, det hedder det så ikke længere, tumling og svømning med Ellie. Og så skal jeg ud og købe nye sandaler sammen med hende, så vi tager på sådan en mor og datter hyggetur, fordi Niels han skal arbejde. Så hvis du kunne tænke dig at se med, så skal du selvfølgelig bare blive hængende. Og ja, vi starter selvfølgelig ud med at bage nogle cookies. Jeg har tænkt mig at lave nogle almindelige cookies. Jeg havde egentlig planlagt at lave peanut butter cookies, men jeg glemte ikke peanut butter. Så jeg laver simpelthen de her helt almindelige cookies fra den her opskriftsbog. Jeg har legnet lidt forskellige ting op her, som vi skal bruge. Noget brun farin og noget sukker. Vi har en lille rest af brun farin her. Og noget sukker og vaniljesukker. Jeg har købt sådan en ordentlig stor pakke smør. 2 æg. Noget bagepulver. Og så skal jeg bruge nogle hakket hasselnødkerner og noget hakket mørk chokolade. Og det er simpelthen bare det. Og så propper jeg det hele op i den her fætter. Og så skal jeg jo egentlig bare have tændt ovnen. Og jeg mener, det er på 180 grader. Jo. 180 grader. Nu vil jeg simpelthen gå i gang. Sat nummer 2 portion i ovnen, og så har jeg gjort de næste plader klar herovre. Og nu tænker jeg egentlig lige, at jeg vil sætte mig ned og skrive et kort. Jeg har nemlig købt det her smiley-kort, hvor jeg lige vil skrive en lille hilsen til dem. Så jeg skal lige finde ud af, hvad det er, jeg vil skrive i kortet. Det synes jeg altid er sådan lidt svært. Jeg er ret perfektionistisk, så jeg skal lige have sådan en klar idé om, hvad det er, jeg vil skrive, inden jeg sætter mig ned og skriver på kortet, fordi ellers så fucker jeg det bare op. Klokken den er nu blevet 11, og jeg har lige taget de sidste cookies ud af ovnen. Og nu skal jeg simpelthen i seng, fordi vækkeuret ringer klokken 5 i morgen tidlig, og det ringede også klokken 5 i morges, så jeg vil være virkelig godt brugt. Så jeg vil i hvert fald hoppe i seng nu, og så ses vi bare i morgen. Klokken den er 6, og jeg står og skal til at ud af døren. Jeg har lige været nødt til at spise noget morgenmad stående, mens jeg lige har fået pakket mine ting, fordi jeg sådan er lidt sent på den. Jeg skal lige nå at tanke bilen på vejen. Så er klokken blevet næsten 7:15, og jeg er lige ankommet til P-huset,
Så ja, nu skal jeg bare ind og klæde om, og så starter dagen, og jeg får fri kl. 15. Og jeg har ikke mulighed for at filme i løbet af dagen, så vi ses efter kl. 15. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Oh. Get on me here. Skal du derhen? Sandkassen? Kan du have det hele? Hopper du? Hopper du? Er du ikke lidt vild lige nu? Ja, det er jeg. Hvem kommer nu? Kommer mamma og maffa? Er de deromme? Deromme, mamma og maffa? Ja. Hvad er det, skal? De er deromme, ja. Vil du have, hvis jeg har en til mamma og maffa? Nej, nej, kan du høre mamma? Ja, kan du høre hende? Hun fik så en fart på, da hun kunne høre dig. Skal vi hente en par klude? Ja, kan vi nøjes fra køkkenrulle? Vi kan også bare tage nogle af de der skumvaskerklude ude på puslebordet, så kan vi få sådan en. Nogle der er brugt. Nogle der uden lort også. Vi bliver nødt til at sidde udenfor, når din mor hun er. Det er godt at have fået den brødsøvige. Klokken er nu over 8 om aftenen, og jeg har ikke rigtig sådan fået opdateret i løbet af dagen. Jeg blev færdig i praktikken og fik afleveret nøgler og adgangskort og alle de der ting, jeg sådan skulle aflevere. Det blev egentlig lidt sådan en hektisk afslutning, fordi der kom noget lidt akut ind et par timer før jeg skulle hjem, så jeg var sådan faktisk lidt til overs. Men ja, det er mega dejligt at være blevet færdig. Det er jo ikke fordi min praktik har været en dårlig oplevelse. Det er bare meget, meget hårdt og krævende at være studerende og i praktik. Så jeg er virkelig lidt over det overstået. Da jeg så fik fri, så skulle jeg egentlig hjem og hente Ali. Hun er blevet passet hjemme ved sin farmor og farfar i dag. Så der tog jeg hjem, og da jeg kom derhjem, der var Niels der allerede. Så vi endte faktisk med at få eftermiddagskaffe derhjemme. Så det var rigtig hyggeligt. Og så da vi kom hjem, der havde mine forældre lige været her, fordi de hjælper os med at lægge nogle fliser ude i vores forhave. De var så lige kørt, men de kom så tilbage igen. Så jeg legede lidt udenfor med Ali, mens de kunne arbejde. Og så havde min mor taget noget aftensmad med, som hun kunne lave til os, og det var super dejligt, fordi hverken mig eller Niels, tror jeg, sådan havde rigtig overskud til det i dag. Og så spiste vi aftensmad, hyggede lidt, og nu er de så taget hjem. Ali er puttet. Nu står den egentlig bare på afslapning. F. Og en æbe. Er sådan, den siger? Er det sådan en ørkenræv siger? En kanin? Ej, det har jeg aldrig hørt en kanin sige. Men åh, det var fordi du havde set den var der. Er det Vau Vau? Og en kat? Hvad siger katten? Miau. Ja. Hvad snutter? Har du fundet en bog om jul?
bare alle mors bær. Hvad så? Vi har ikke flere blåbær, ven. Se mig lige en gang. Kan du komme ned på bænken? Du kommer ned på bænken. Du er en lille smule provokerende lige nu, Elle. Efter en hård kamp her til morgen, så er det endelig lykkedes mig og for mig og min datter klar til at komme til svømning. Og du har været noget af en udfordring, ikke, Elle? Så sidder du bare der og smiler og lyser sød. Hva? Er du klar til svømning? Ja. Skal vi få pakket bilen? Så kører vi. Er du inde og svømme, skat? Skal du ikke have tøj i dag, så? Skal du ikke have tøj i dag? Ja, vi skal have det af, ikke? Så har Elle og jeg været til svømning, og vi er lige kommet ind til byen og holder inde ved Kvickly. Så vil vi lige ind og sige hej til Niels, som jo er på arbejde, og så håber vi måske, at han lige har en lille bolle eller et eller andet til Elle, fordi hun har været ret utilfreds på turen hjem. Hun fik lige en frugtstang, da vi kom ud i bilen, men hun var tydeligvis mere sulten, så jeg håber lidt, at han lige har et eller andet, du lige kan tanke op på. Fordi så skal vi nemlig ind og finde et par sandaler til Elle. Vi har ikke nogen sandaler til hende, og vejret det er jo mega godt, så det er der planen nu. Skal vi ind og sige hej til far? Ja, vi skal så. Vi skal smile op til mor. Fik du en chokoladebolle? En chokoladebolle? Lightning strikes by. Elle og jeg er kommet hjem inden for byen af. Vi endte med at få købt nogle super fine sandaler til hende fra Bisgård. Sådan nogle lyserøde med sommerfugle på. De passede hendes fod virkelig, virkelig fint. Damen i skoforretningen sagde, at hun havde en meget, meget smal, fin fod. Og hun mente i hvert fald ikke, at vi kunne finde en sandal, der ville sidde bedre på hendes fod. Så det var jo rigtig dejligt, at vi fandt nogen. Så da vi havde købt sandalerne, så valgte jeg at tage Elle med hen i isforretningen og købte et bæger med to kugler i, som vi lige kunne dele. Selvom hun vist fortærede ret meget størstedelen af den. Hun er ret isglad. Men det var i hvert fald en vellykket tur. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte den her vlog nu, så den ikke bliver for lang. Jeg håber selvfølgelig, at du synes, det var hyggeligt at følge med. Og husk endelig at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Og så må du selvfølgelig gerne lige smide den her video et like. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!